Snart skal du møde en folkeskolelærer. Hvor meget I end nægter at indse det, så har I altså et virkelig irriterende barn. Så sig et eller andet, altså. Men så, ja, hun er jo lidt irriterende, ikke? En gang imellem. Hun siger tingene, som de er, for børnenes skyld. Drop de der lektier. Snærv med nogle drenge. Lav noget toiletgraffiti. Jeg kan komme på toilettet derhjemme. Rita opdrager andres børn, men det kniber med hendes egne. Jeg kan sagtens klare mig selv, okay? Jeppe, du er 15. Nats. Du er min mor, og du er dansklærer. Du burde have vidst det. Det er som om, man ikke rigtig hører noget. Hendes liv er altid vigtigere. Yeah! At vi var ungdomskærester. Det var fantastisk. Det kan godt være, du har glemt, hvor lidt man kan regne med dig, men det har jeg ikke. Jeg er altså ikke hørt til sex, hvis det er det. Hvor er du fjollet? Rita. Ny dramaserie 9. februar på TV2.